Her er vi så i det våde og beskidte laboratorie, som vi kan bruge til at arbejde med vand og med fisk og med mudder. Vi har bolthuller i gulvet, så vi kan sætte et bord, hvis det er det, vi skal bruge. Herinde har vi også vores CTD-kran til at tage prøver af vandsøjlen med, hvor vi kan åbne op i siden og tage prøver ud over siden. Så her er vi i skibets tørre og rene laboratorium. Det er helt tomt, og det er for at få laboratoriet så stort som overhovedet muligt. Så indretter vi det fra gang til gang til det nu skal bruges til. Vi har profilerne i væggene, og der kan der så sættes et computer rack op, hvis det er det, man har brug for. Eller man kan sætte et laboratoriebord med analytisk udstyr op, hvis det er det, man har brug for. Det eneste, vi har, som er fastmonteret herinde, det er vakuum, trykluft osv. Gennemgang, vandtætte gennemgang til dækket og et stinkskab. Det er vores survey-område, og det er et af de ting, der adskiller os fra andre skibe, at vi har det integreret som del af navigationsbroen. Det her rum, det bruger vi som en kommandopost, specielt til de ting, hvor vi har brug for at være i tæt kontakt med skibere op på broen. Vi kører videre. Vores skibere er geolog og ved jo ganske udmærket, hvad det er for nogle ting, vi laver. Så det er teamwork, det vi laver sammen med skibet. Grunden til, at det skal være så fleksibelt, er, at vi arbejder med mange forskellige forskningsgrupper. Vi arbejder selvfølgelig med biologer, som gerne vil have arbejde med både fisk og med havbund og med organismer. Men også med fysikere, der arbejder med havstrømme og fysikken og kemien i havet. Det er også gerne kemikere, der gerne vil se på luftens sammensætning. Og derfor bliver vi nødt til at have et meget fleksibelt laboratorieudstyr ombord. Vi betragter ikke det her skib som værende alene Aarhus Universitetsskib. Det her det er alle danske forsknings- og undervisningsinstitutioners skib. Vi glæder os meget til at samarbejde med vores forskerkolleger fra Københavns Universitet og Danmarks Tekniske Universitet og Syddansk Universitet. Så nogle af dem har vi allerede aftaler med, som har charterskibet. Skibet her er en størrelse, som gør det attraktivt til at løse mange opgaver. Og ikke kun for Aarhus Universitet, men for forskere og for studerende i hele landet. Og som sådan betragter vi det også, og som opererer skibet. Det er hele Danmarks nye, lille forskningsskib.